Meget er sket, siden Let udgav EP'en Sange fra kælderen tilbage i foråret 2012. Det blev til en bunke fine anmeldelser, som dog, til medlemmernes store fortrydelse, sammenligner bandet med blandt andet Nephew. En optræden i landsdækkende radio i Sort Søndag ændrer ikke ved dette, og bandet sigter derfor mod nye horisonter. Let tilmelder sig således amatør Pirate Bay foretagendet Spotify, og der er skyhøje forventninger til dette projekt. Korthuset falder dog sammen, da den første opgørelse modtages, og i dyb skuffelse og resignation formøbler forsanger alle indtægterne på én sko. I mellemtiden har trommeslager Jesper Lavets skaffet det rytmiske ensemble nye forhold at øve under. På en lille grund i nærheden af Koldingfjord ligger Skærbækværket, og allerlængst inde i værket ligger Lets nye øvelokale. Bandets enfant terrible, bassist Ulrik Evald, hakker stadigvæk løs på trommeslager ved enhver given lejlighed, og forsanger Claus Evald rammes af forventningernes pres i forhold til det nye materiale. Han kæmper samtidig indædt med sin nye guitar, og han har ikke tænkt sig at tabe. I november tændes et nyt lys, der Let tildeles 10.000 kroner af Koda til indspilning af det næste værk. Og således er vi nu fremme ved dags dato. Der arbejdes på højtryk i bandet for at blive klar med nye numre, og i Grævlingegrotten sidder en frustreret folkeskolelærer.